Hej, her er min blog om gangstergenren. Jeg vil starte med at snakke lidt om handlingen. Gangsterfilm handler for det meste om en ung fyr, der ligesom er blevet udsat for et hårdt miljø. Måske er han opvokset i en familie, hvor der ligesom er meget vold, eller han er i hvert fald blevet udsat for det her gangstermiljø før. Det kan også godt være, at han selv har opsøgt det. Og det går egentlig ret godt for ham i starten, men der sker så et vendepunkt, hvor han ligesom må han må ligesom gøre noget, der er meget ulovligt. Det kan være, at han skal slå nogen ihjel, og det er ret tit, at hævn ligesom er temaet her. Budskabet i gangsterfilm er egentlig altid nærmest crime doesn't pay, og det ender for det meste med, at den kriminelle må i fængsel, eller han mister nogen, eller det ender for det meste ikke godt. Og temaer er for det meste hævn, som jeg sagde før, drab, loyalitet til familien, jalousi, ære. Familie er meget vigtigt, rigtig vigtigt i gangstergenren. Setting, det er for det meste i et immigrantmiljø. Det er tit i store byer som New York og New Jersey og Chicago. Og folk, altså det er tit, at de kommer fra sådan Italien, og ja, der var den anden film, hvor at de var irer. Jeg tænker også, der er sådan nogle... Nej, lige meget. Beklædning. De har for det meste... de har ret tit pænt tøj på, som jakkesæt, og store tophatte og fine sko, og kvinder havde kjoler på, og det var meget traditionelle kønsroller. Det var også sådan, at kvinderne ligesom var derhjemme og passede børnene og lavede mad og sådan noget. Og på den anden side, så er der også tit sådan nogle madlavningsscener, hvor der er mænden også med i køkkenet, der ligesom skal vise det her dobbeltliv, han lever. Og altså, så er der også skudscener, og så lige pludselig, så er han i et køkken i færd med at lave spaghetti eller sådan noget. Det er ret tit, at der ligesom, at det ligesom bliver vist på den måde. Fordi at det tit i immigrantmiljøer, eller i hvert fald altså i ikke amerikanske miljøer, så er madlavningen ret vigtig og sådan noget. Tænker jeg, det ved jeg ikke. Stil. Stil. Der er tit brugt low-key belysning, reallys i de gamle film, og så når der er nogen, der blev dræbt, så er lyden meget voldsom, fordi at det ligesom skaber den her effekt af, at man bliver ligesom lidt overvældet, og det bliver også lidt spooky. Og også ved vold, så er der også meget dramatisk lyd. Jeg tænker også, altså der er også meget med religion, det sagde jeg ikke før, men jeg tænker, altså det er ret tit, at der er noget, altså der er kristne budskab. Altså de ligesom er i en kirke, for eksempel i den film, hvor der er det der skift mellem, at de er ved at slå folk ihjel altså de er ved at slå en masse folk ihjel, og så er de i den der kirke, hvor de er ved at døbe barnet. Det er også ret, det er noget, der går igen i mange film. Ja, det var det.